næsten 12.000 kilometer. Er der mellem dig og mig? Ej. Og hvis det er, at du ikke ved det, så er det pænt langt, synes jeg. Og mig. Og vi med min palmeperker. Lille Perle. Kom tilbage til mig. Og mig. Og vi med min palmeperker. Lille Perle. Danmark har vi ingen palmer. Læk! Du tog den sidste med dig. Nej. Tag, jeg står jeg blot i regnen. Og tænker på dig, gør jeg. Bye-bye! Og vi er palmeperker. Lille Perle. Kom tilbage til mig. Så koldt uden dig. Så kan videoen ikke spejle? Redigere! Spejle vender automatisk. Næh. Sådan der, så spejle vender den, når vi har optaget den. Ah, nej. Den skal vi være først, hvor fanden der. Hvor er den her? Hvor er kilometerne? Hvor er kilometerne? Nej, egentlig ikke. I'm too sexy for my hat. I'm sexy and I know it. Oh gud, ja, yeah, okay. It's so dirty. Endnu. Så gør det. Jeg tror, vi tager det en gang til. Hej. Det var næsten rigtigt. Og jeg ser faktisk ret godt ud lige nu. Ja, det gør den. Det gør jeg så ikke. Ej, fint, han hiver dig lige et par point op over.